Så er der Rørvig isperler. I det lille fiskerleje ved Isefjordens bred, ved Rørvigs færgeleje, der under det er fred. Sæt dig ned på sladderbænken med en soft ice eller to. Er du næsten verdens herre, du er fyldt med fred og ro. Hos Joachim på havnen har med den gode is. Ved Rørvigs færgeleje du finder paradis. Der kommer jeg hver aften, når jeg kan slippe fri, og slippe dagens møje, når jobbet er forbi. I det lille fiskerleje er der mange kønne piger. Der er salte sild og brændevin, at leves som man siger. Men ind på førstepladsen er færgelejets is. Jo, iskioskens tilbud, de får den største pris. Jo, færgekioskens tilbud, de vinder den største pris.